Der er sådan en airvent herover, som du kan flyve ned i. Ellers så er der er sådan en lille skraldespand, du kan hoppe ned i, så er der sådan en tunnel hele vejen ned. Ah, er det den bedste at hoppe ned i, eller hvad? Så det er lidt hurtigere. Der er også andre, der også tænker det. Ja. Oh, hvad? Ej, jeg kom... Hvad? Jeg kom til at trykke E igen, så røg jeg ud igen. Ej, nej. I'm out! Holy moly, man! Jeg har bossen på mig. Jeg troede ham! Ej, jeg... Ej, jeg sidder fast! Jeg kan ikke hoppe igen! Jeg kunne hoppe igen! Nej! Jeg troede ham her! Hver gang han kommer... Altså, jeg er i sådan en fight med en med, hvad hedder, hvor jeg hopper i skraldespand, og så byttes vi til at hoppe, og han har et våben. Ej. Skal jeg komme ned til dig? Ja. Ej, det var altså akavet, det der. Jeg har lige fået 200. Jeg er også på dig. Det mest akavet fight, det der nogensinde, mand. Du ved, vi blev bare ved med at skifte. Indtil jeg... Han er fedt nok, man kan hoppe ned. Jeg har et midkit til dig. Oh, nice. Jeg har også minis. Der er også noget big og sådan noget her. Luksus. Luksus nok, mand. Jeg har næsten også fint nok våben også. Kæft, det var lidt akavet, det der. Så til sidst, så sad jeg og stalker det. Jeg skal lige se. Ham der bossen der, han har nemlig det der kort der til den der ven. Der er nogen herude. Jeg popper lige hurtigt big shield. 2 sekunder, jeg er ikke med dig. Det er en ny starter pack, Dion. Jeg kommer lige ind til dig hele igen. Jeg har minis og sådan noget. Ja, jeg har nok en herude, så vi skal bare lige skynde os lidt. Bare lige... Bare tør. Nej, vi skal bare hurtigt på dem, så de ikke når rest. Sådan der, det er godt. Og der er en gulde en her, den. Light bullet, så kan jeg med, man godt bruge. Så åbner vi lige herind til. Jeg har big shield til dig, mate, hvis du vil have det. Ja, så det vil jeg gerne. Hvad er det derinde? Holy moly. Kunne det være nice nok? What? Det er fucking fedt. Holy shit. What the heck, man. Jeg skulle se, der er sådan en decoy, der dem kan vi få mats ud af. Ej, hvad sker der for det her? Jeg har slet ikke set det her sted. Så hvis du kaster dem her. Sporene sådan noget selv, og så når de går i stykker, så kommer der mats. Og så, når jeg kaster flere af dem, så ligger der mats derude. Nå, far, men de mats til en? Nej, men ja, altså, når de dør, så får du mats. What? Der er stadig tester. Nej, det er ikke nyt map, der er bare kommet nogle nye steder rundt omkring. Det er ret crazy, jeg er slet ikke med... Lol. Jeg What? Holder fuld mini. Jeg har også 4 minis og et big. Men jeg kan lige så godt bare lige beholde det indtil jeg finder noget. Og så nu når vi er hernede, det er fucking sted det her. Fordi nu når vi er hernede, så har vi masser af tid til at opgradere. Og det er sygt nok. Fordi mændene her, de giver også, hvad hedder det, mats. Ah, sygt. Jeg plejer altid at komme ud med sådan en lille pump og skar. Nå, ja. Altså Dion, det er bare blevet agent, du ved ikke det. Sådan der. Men ja. Crazy nok det her, mand. Sygt nok er det. Og så kan vi flyve ind i zonen, nemlig. Burde man lige opgradere sig til skar? Ja, det burde man. Ja, fordi der er masser af mats og noget. Ja. 200 IQ af Louis Savine. Fuld IQ, mand. Skal vi lige spille skud efter, hvis det er? Ja. Lad os det. Bare lige give dig alle. Jeg tager lige hurtigt og opgraderer min shotgun her. Ja. Skal jeg bare lige splitte over den anden side? Ja, det gør du bare. Nej, vi har jo bare... Har du taget mine skud? Ja, så splitter jeg bare dem. Ja, det gør du bare. Det er nice nok, at man lige kan få boostet heroppe også. Jeg ved ikke, om man burde tage ham. Man kan jo edder med ham, hvis vi spammer ham begge. Ja, lige her. Den ene derovre, han laseret. Jeg ramte den ene.
jeg nok. Han har ramt 35 ham der. Ej, det er også synd. Ej, de bliver smadret. Det er også træls, når vi kom der. Easy, man. Og så C4 i hovedet og sådan noget. Der er nok nogen derovre. Ja, det er sådan nogen derovre. Burde vi bare spamme dem og nade dem, eller... Eller burde vi bare... Vi kan lige prøve at komme lidt tættere på. De vil selv fight. Og bliver de selv udenom. Så bare fyre C4 på dem, hvis det er. Jeg har ikke flere C4. Oh, okay. Jeg ved ikke, om jeg kan nade dem. Jeg vil gerne fight. Så lige rammer ned i. Åh. Og en ramt. Oh my god, jeg skød mig selv ned. Fik jeg den ene? Ja, tak. Vil han ned? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tager lige hurtigt Big Shield her. Og han smed af et eller andet sted. Han healer ham 100% eller? Jeg har lige finished ham. Jeg tror maiden sidder herinde. Han er ned. Nice. Det er så godt. Let's go, man. Ej, de bliver også bare fjernet, mand. Yeah. Ja. Og Big Shield, Eller lige launchpad ligge til dig hernede. Ja. Oh my god. Åh, er det Maxe? Ej, prøv lige. Den her skulle være det privat. Er det den rigtige Maxe? Vi sidder lige i et game. Vil du være sød og leave? Tak. Er det den rigtige Maxe? Vil du være sød og leave, siger jeg dig. Shit. Er det den rigtige Maxe? Nej, det er den falske. XD. Er det? Ja, jeg er en falsk. Jeg kigger om lige. Ej, en trold. Er det en rigtig Maxe? Eller har jeg en falke? Er du? Ej, mand. Nej, healing. Er der midkald eller noget? Nej, det er nemlig det. Ej, okay, det var... Jeg troede, jeg kunne ramme ham mere der. For min, den der. Altså, jeg ikke kunne på den. Ja, det var lidt dumt spillet af mig, det der. Jeg troede, jeg havde... Det havde altså ikke et større... Jeg havde ikke glemt vinduer, de var så små. Du har den her. Ej, han er... GG, man. Godt spillet. Lige måde. Ja, der er nogen her også. Jeg prøver at holde mig hernede. Lige for os. Eller jeg er oppe i toppen her. Jeg har fået to. Nice. Ved du om der er flere? Der er de andre. Ja, ja. Der er en grøn en. En ned. Fik dem. Har du fået begge? Jeg fik begge hernede. Skål. Jeg fik den ene med sniper imens hun... Oj. Huh. Jeg har ikke en shotgun endnu, men jeg har allerede videre til kammeret, hvis det er. Så kan vi hoppe dernede. Ja. Nice. Og der er minis her også, skal jeg se. Jeg er allerede hernede, hvis det er. Easy. Er det sådan et sted her? Alle steder, eller hvad? Ja. Der er sådan en kammer alle steder. Shit nok.
Der er en skar til dig, hvis det. Eller vil du have den nye AK? Åh, det vil jeg gerne. Uff. Skyder den så hurtigere? Det tror jeg ikke, men jeg tror, den skader mere. Ja, okay, Mr. Kain, udrupstegn Instagram, og så tjek min nyeste opslag op. Det er godt at... Det kan, jeg har også Okay, ja. Jeg har nemlig også fuld mini, hvis der er. Ja, jeg tager bare Big Shield, så det finder jeg. Ja, okay. Boston, hvor den? Var det her? Den har vi et opslag. Nå, okay. Oh shit. Hvad er den sige til, hvis du lige finder en shotgun? Det skal jeg nok. Oh. Det er fordi, man skal være udklædt som den der... Ja, okay, det er godt. Der. Det er bare lidt dumt, når man kan smadre. Ja. Vi kan tage båden, og så sejle ind, eller så er der sådan en toilet, vi kan hoppe i, hvis det er. Lad os bare tage toilettet, hvis det er. Ja. Tag lige hurtigt denne keys, der er herinde. Ja. Jeg har 364 subs lige nu. 364. Sådan der. Hvor er den henne? Ja, tak. Er den nede nu, eller hvad? Ja, den er her. Åh, ja, okay. Kan man så også bruge den for at komme herind? Omvendt, egentlig? Nej. Det er kun herude. Ah, det kan jeg give os mening, fordi ellers så kunne folk snyde sig ind i den her. Ja, lige præcis. Ja, jeg kan godt se det, ja. Skal vi gå ned? Ja, lad os bare gøre det. Jeg tror, der er en alene dernede. En ram for 29. Jo, Frederik Lind, hvad så pæl 2? En nok. En, ja, en nede også. Han er ramt for 37, der. Ja. Han er ramt 23 i luften. Han er ramt 23 igen. Ah, pis. Og vi har taget en smate her. Man må næsten være lige heromme, hvis der skal. Vi skal næsten launch efter ham. Ja. Skal vi gøre det? Ja, lad os bare gøre det. Der er en blå... Jo, han går dernede. Hvad fanden laver han? Jeg skal nok bare væk fra os. Sådan der. Nice. Skal vi bare komme ind i zonen? Ja, det tænker jeg. Vi har launch, så vi kan komme videre der. Ja. Sådan, Swipe. Hey Tobias, velkommen til, mand. Ja. Hey Flex, velkommen til, og Frederik Lind, velkommen til, mand. Og Foods. Easy, mand. Den nye, den her, den er også sindssyg nok. Den skyder ret sindssygt, den der UMP-agtig. Den skyder ret hurtigt. Den har faktisk slet ikke prøvet endnu. Vil du have den? Ah, nej. Skyder den auto? Ja, jeg prøver at se. Nå, jeg tror det var semi-auto. Nej, ja, det er auto, der. Nå, lad os bare tage det launch, der er kommet videre. Nu var der nogen, der fik det drop dernede i hvert fald. Ja, nu er der snuppet det. I remember you, Pelto, from Random Do. Går den her videre, eller hvad? Så var det faktisk. Jo, det gør den. Ej, jeg blev sådan tilbage. Ja, jeg ved ikke, om der er fordel ved dem. Det er jo egentlig lige meget. Vi skal egentlig bare den her vej. Du er begrænset. Du er begrænset, hvor den gik videre, mand. Åh, de er dernede. Jeg ved ikke, om... Ja. Jeg er på vej op. En ram for 60. Jeg overvejer lige at se 4 dernede lige om lidt. Ja, jeg gør det.
Det ligner, at vi tror, at vi er stående her. Åh, han er også... Den ene, han burde være. Åh, han er her. Low, low, low. Nice. Godt spillet, mand. Jeg skal næsten bare tage her. Han er hvid. Han er hvid, ham. Ja, jeg har ramt den ene også. Jeg får et blik. Ja. Kom over til mig. Der var... Her. Jeg droppede. Der var også minis dernede. Jeg lukkede ind. Okay. Nice. Jo, man. Der er flopper, så jeg stakker bare 4 flopper, så. De har hoppet ned, de har hoppet ned herovre. Har du bit? Åh, den ene er laseret. Jeg dropper et her. Den ene, han er laseret dernede. Han dør til det. Ja, nice, easy. Ham der, han overlever ikke, det tror jeg ikke på. Ej. Ja, jeg fik ham der. Jeg fik ham der. Nice, nice. Vi mangler 3 mere. Ja, der er nogen, der fightede hernede. Lad os se, hvad er zonen. Jo. Jeg sender en rocket over på det. Okay, og så skyder vi den. Ja, prøv lige. Der er 2, der launcher tæt på hernede. Åh, jeg blev dænget der. Tag lige hurtigt big shield her. Der er en, der lander over på den anden side. Bare lige be careful. Han cracked 115. Kom med der. Han er så low. Hold om der. Fik ham. Der er nogen hernede. Ej, de rammer fandme godt. Den anden, han... Sådan så videre lå det til. De sidder bare. Åh, hvad? Holy, jeg blev laseret. Det er lidt YOLO. Jeg har 2 floppers, jeg bare dropper til dig. Ja, det var i orden. Jeg ved ikke, hvad fuck der skete. Ja, vi håber bare... Jeg tror, det var dem nede i bunden. Ja, jeg tror, han dobbelt inde. Ja. Hvor mange kills er vi på? 18. Okay. Har du rockets? Jeg kan hurtigt lige tjekke efter. 2 sekunder. Jeg har 8 her. Vi skal også over mod zonen, tænker jeg. Har du mere til at rotere på? Altså launch eller et eller andet? Nej. Nej, der er en launcher. Luksus nok. Bare lige be careful derovre fra. Vi burde næsten skyde den, så de ikke tager den. Jeg venter også på. Og en laser dernede.
Der er launcher, launcher. Oh my god, jeg tror jeg dør. Jeg tænkte på launcher, jeg havde... Åh. Det var ren kør. Jeg har ikke lige set den der komme der. Jeg tænkte ikke lige på mit HP. Ej, jeg skal reload. Jo, Rexy, velkommen tilbage, mand. Er det ikke kinda op? OP at få bananer. Kan man købe VIP? Altså 100.000 points, Malik. Det er eddermame med mange, Malik. Så viser det også bare, at man grinder efter VIP. Eller man grinder, man sidder meget her på min stream. Men tro mig, når den er købt, den første VIP er købt, så stiger det til 200.000, Malik. For eksempel. Easy. Shit, spam is real, man. Oh, 160 lige. Tænk på din matchmate, også bare lige sådan. Nice. Two kills er vi oppe på, mate. Let's go. Okay. 20 bomb. Og rip Emil. Vanvittigt. Easy. 21 kills. Let's go, man. Nice. Det her, det skulle allerede i gang med at bend the flame. Det har det fandme været i lang tid, mand. Men der, hvad sker der for det? Ej, kom nej, ind. Nej. Ej, mand. Jeg vil lige pikke ekstra. Det går sgu GG, mand. Vi fik alligevel en del points der, mand. Ja. Så bare den her, når der, tænker jeg. Og jeg har også launch. Og vi kan komme videre. Det har jeg også. Så kommer vi ud her, så kan vi... Hvordan var så faktisk? Det var sgu nice, Anders. Det var sgu pisse nice, du kunne. Ej, hvor er de... What the heck, man? What? Ej, de er klamme, man. Der er no way, de bare står og venter. Hvem gør sådan noget der? Ærligt. Hvem gør sådan noget der? Det er for sygt, man. No way, at der er folk, der gør sådan noget der, man. For to kills, det er altså for sygt til mig. Det er også bare lidt... Og de havde virkelig... De havde bare brugt metal ud over det hele og sådan noget, altså. Havde de? Ja, de havde bygget ud over det hele, inden jeg kom sådan... Altså, de har bygget toilettet inde. What the heck, så er de kastet ind i boksen. Jamen, jeg nåede jo kun til at komme ud til, at det var eksploderet det hele. Ej, mand. Tamt. Hey, Malik, det er i orden. Vi snakkes, ikke? Tak for i dag. Nej, der er ikke sub games. Det er først på torsdag, vi bare... Ej, så sad de bare dernede, mand. Oh my god. Er du død? Ja, jeg havde lige en på mig. Åh, jeg har ikke nogen våben. Det er lige nok, Hans. Ej, det er fint, ikke? Hey, Mr. Darkwater. Altså, Andersen, jeg tror da ikke, du burde da få noget at spise i hvert fald. Prøv at se, hvis du kan få fat i dit kort. Ja. Yeah. Nu kan vi også gøre det med Sofia der, ikke Steg?
Åh, jeg har godt set dem derinde. Jeg håber lige nok, at jeg kan nå at poppe den her. Nu hvis jeg hjælper, vil jeg bare klæde dig ud, og så bare gå rundt sådan lige stille. Der er 20 sekunder på mit kort, hvis der. Okay, jeg prøver bare at komme derop. Der er 10. Jeg kan godt nå at få det. Ja. Ej, op. Han er over dig, over dig. Spiller den lige hurtigt sikkert her. Kan jeg reboot? Jeg skal reboot dig helt derovre, skal jeg ikke det? Jo, derovre for den der ø der. Det tror jeg lige hurtigt jeg gør. Hey Anna Pien, velkommen til mand. Kan jeg vide? Nej, vi kan ikke komme tilbage der, kan vi? Man. Og så er mini, så det ser også ud til, at der er andre ting her. Hey, Ossi, velkommen til, mand. Mm. Og jeg dropper mini, så. Åh! Oh. Nej, nice, vanvittigt. Sko. Skal vi lige tilbage også? Her, der er... Åh, der er en her close, tror jeg. Åh! Der er en, der står og skyder. Åh, de står her. Der er der, der ligger mini her. Nej. Lige tage en hver. Åh. Burde man vente med C4 her? Oh my god. Der kommer nogen toilettet. Oh, sorry. Ej, det er fint, ikke? Oh, der kommer flere, der kommer flere. Tag big shield her. Han kommer på mig nu. Lad mig. Nice, vanvittigt. Og de havde også fået boom, kunne jeg se, så de har været derovre. Holy, en buildfight derovre. En ram for 75. Herovre. Jeg tror, du kan snipe lige ned. Oh. Herovre, jeg ved ikke. Jeg ramte en for 75 der. Skal vi tage den venstre? Ram for 75. Herovre. Jeg ramte ham for 75 år, ja. Og en af dem er laser dernede. Jeg laser den ene fuldstændig. Oh my god, den gad ikke at bygge. De var så laser, dem der med. Nice. Godt spil. Jeg lægger mig bare hernede. Jeg ved ikke, om du kan prøve... Nice, bare... Sindssygt. De var bare... Jeg er helt nede i bunden, helt nede i bunden. Oh my god. Jeg troede, de var så low. Ja, Chuck.
Jeg skaldede den bare ind for 150 nemlig. Hvad så, Airbag, velkommen til. Det er sgu i orden, vi ses, Aaron Andersen. Tak for i dag, mand. Ja, lige måde. Sådan der. Der løber to her. Oh my god. Åh, den ene er slow, den ene, han er low ham hernede. Åh, rip, mand. Nice. Tusind tak for det, Atlantis Snacks. Det sætter jeg virkelig pris på. Atlantis Snacks. Tusind tak for de dejlige ord. Appreciate it, man. T.N. Laurits, velkommen til, man. Sindssygt. GG, man. G to the G, man. Let's go. Let's go. Nu tjorde jeg jo den anden, så var nødt til at have den her. Alligevel 1300 points her på 2 timer. Okay. Stabil nok. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang. Er vi enige eller hvad? Det er...